Det er stort, det her dreng. Større end noget, vi nogensinde har gjort før. Det kunne ikke være mere perfekt. Som I måske har læst i avisen i dag, så er Anders Andersen lige blevet topdirektør på Danske Bank. På torsdag kl. 3 sharp er der reception på Fejrens nye stilling. Bagefter er der stor fest. Det betyder, at familien er ude hele aften. Og heldigvis for os, er der blevet offentliggjort billeder på nettet af huset, fordi han lige har sat det sig selv. I kan næsten være bedre end senere. Lige nu skal jeg have materialet på plads. Lilla, du skal sørge for at få handsker og arbejdsposer, så vi kan skjule vores identitet. Lad være med at virke nervøs, bare blend ind. Brian, du skal ikke skaffe til, og for guds skyld lad nu være med at tiltrække unødig opmærksomhed. Det er det sidste, vi har brug for. Jeg skal nok selv sørge for, at vi kan komme ind i huset uden problemer. Det skal I ikke bekymre jer om. Vi mødes torsdag, præcis 19.03, hjernen er marken 9 i sort tøj, og husk fra trænerne. Gutter, det er nu, det sker. Der er ikke plads til fejl her. Det er vigtigt, at det lykkes. Vi har brug for det her. Falk kommer kniv. Hvad vil du have, alle naboerne skal høre os, eller hvad? Jeg planlagde, det er så detaljeret. Nu har jeg bare ikke udlægget det. Følger jeg planen. Gør præcis, som jeg har forklaret det. Nitter, badeværelse, Brian, køkkenet, og så er det nu. Ja, ja. Hvordan foregår det her, mand? Brian, hæld den stol! Lilla Benny! Benny, Lilla Benny! Brian, dog! Nu sidder du stille i din overklassetøs, der er ikke pænt og luder. Gå Benny ind, så vi kan få det her lort overstået. Du skal ikke være hjemme. Du har lagt det hele. Du har lagt den perfekte plan. Hvad gør vi nu? Lad mig lige tænke. Hun har set det hele. Vi bliver nødt til at skaffe os af vejen med hende. Nej, hvad tænker du på? Det er ikke en del af planen. Vi dræber ikke nogen her. Så vi bare kommer væk og fra, så hurtigt som muligt. Nej, vi stikker fandme ikke hanen mellem benene endnu. Hun, plus hun ved, hvordan vi ser ud. Det er alt eller ingenting, drenge. Det er nu.
Tid!